Okay. Her er det organisk bundet N, som vi har valgt at starte med. Der er to udgangspunkter. Den ene er, at N bliver fjernet ved fiskeri og udløbet gennem en å. Og den anden, det er, at organismen dør, som fører ned til noget dødt organisk bundet N. Der kan så ske en ammonifikation via respiration. Det betyder, at det bliver omdannet til ammonium, som den kemiske formel er NH4+. Det bliver så omdannet til nitrat via en nitrifikation. Dette er, at der er nogle nitratbakterier, som går ind i ammonium, som omdanner det til nitrit, som så går videre til nitrat. Det er generelt hele processen til ammoniak til nitrat, som er en nitrifikation. Videre skal det så omdannes til nitrogen. Dette kalder man en denitrifikation. Den fører til, at det bliver dannet N2-gas, og den fiser op til atmosfæren, hvor der så sker en nitrogenfixering over til det organisk bundet N. Det bringer det tilbage til organismerne. NH bliver så lavet om til NH3, og dermed kan det så komme tilbage i denne. I selve kredsløbet er der også nogle andre steder, som kan forklares. Hernede i selve jorden er det anaerobe område, herop er det aerobt område, og herop det er så atmosfæren og luften. Som I kan se over efter nitrifikationen, så hvor det er til nitrat, det kan så optages i planterne eller føres videre i selve kredsløbet. Der er også nitrat og ammoniakken derop via nitrogenfixeringen, og her sker der så en tilførsel fra atmosfæren og ned til N. Der er også nitrat og ammoniakken derop via nitrogenfixeringen, udvasket gennem spildevand i vandet her, og ned til selve kredsløbet, hvor det så kan føres videre for at blive omdannet. Her ved denitrifikationen, som blev nævnt, der var nedbryderne. Her er der nitrifikanter, og her var der også nedbrydere. Nedbryderne er med til at omdanne de forskellige stoffer videre i systemet. Hvis vi så i stedet for at køre til siden i kredsløbet gik ned, hvor der er et dødt organisk bundet N nede i jorden, der er også nedbrydere. Her sker der så en gæring over til ammonium, som så føres op til selve kredsløbet igen.